Bravo. Ja, der er en kildgang. Ja, ja, hvordan lige? Så har jeg med dig, jeg får lov. Jeg er nødt til at tage en hjælp, fordi jeg er nødt til at tage en hjælp. Jeg er nødt til at tage en hjælp. Jeg er nødt til at tage en hjælp.